Halløjse alle sammen. Velkommen til en ny Let's Play, jeg tænker mig at lave. Den handler om det kendte spil, som ingen spiller så meget. Det hedder Heroes of the Storm. Den Let's Play kommer måske til at vare lang tid, måske ikke til at vare lang tid. Det er der ikke nogen, der ved. Nu må jeg bare håbe, jeg vinder. Jeg spiller Nova. Jeg ved ikke, om nogen af jer der har spillet spillet. Ja. Jeg spiller mod en healer. En lidt aggressiv spiller. Meget liv. Vi har lidt for mange tanks på holdet. Jeg spiller selv en assassin. En ranged assassin. Det er en sniper, som kan gøre sig usynlig. Og det er lige nu. Så det bliver sjovt. Så vi kan finde en fjende. Og når der er det der blå rundt om mig, så det betyder, at jeg er usynlig. Det er et skillshot. Ja, det var et skillshot. Så skader. Det den slår dem og skader. Og det er ikke et skillshot, det var klik. Og det så skaber en kopi af mig selv. Og den skader ikke. Det kan jeg også det, som den gør. Så tror fjenden så, det er mig. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der spiller det spil, der hedder League of Legends. Det minder meget om det her. Eller ikke så meget igen. Det minder om det her. Og det er så en, der hedder Murky, det her. Som jeg lige fik. Jeg kommer sikkert til at spille det her sammen med mine venner. Så nu går jeg usynlig, så kan jeg lige flank. Oh shit! Ej, så kan han lave sådan, nogle gange kan han lave sådan en der boble, som gør ham udødelig, hvilket er den mest irriterende spæde, jeg nogensinde har stødt på. Jeg er god til at spille. Nå, lad os tage det her alter. Det er alteret gør, det gør sådan så ens kanoner i basen, de der små ørne, der sidder der på, de skyder på fjendens base. Og det er den måde, man vinder. Der er mange forskellige game modes også. Og der er nogle, hvor man får en kæmpe, som så skader og sådan noget. Der er lidt af hvert. Jeg fik vores hold så præmien, kan jeg gøre det for. Så skyder de på fjendens base. Og når fjendens base er nede på 0, så vinder man. Eller hvis begge to taber på en gang, så taber begge hold. Som så. Ja, det var jo meget no shooter det der. Så det ham der. Nå. Jeg skal også lige kan smide gift på dem. Det kunne være en god idé. Ja. Jeg skal gå efter deres healer. Hende den lille panda der, eller hvad end det er for en lille lort. Hun er en healer. Og hun healer for voldsomt meget, så. Og vi har også en healer, han er, ja, han der hedder Rhaegar. Hvis jeg spiller Hearthstone, så ved I godt, at, eller så burde I vide, at mange af de heroes, man kan være i det, det er forskellige. Man kan for eksempel være Jaina, man kan være alle dem. Skal snipe ham der. Rigtig stor kamp. Hov, der er en ude på bunden, så er lige. Min klasse, eller min hero, er rigtig god til at tage heroes, der går alene. Fordi, ja, det er en 1 mod 1 champion, jeg spiller. Lad os se, om vi lige kan få ham her. Ej, jeg misser mit skud. Flygt! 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 Oh, nej, ups, så jeg ikke cirka. Fuck. Og så fik en stor leg spike af mig. Hold kæft, telefon. No, I won't shoot that guy. Forsvundet.
Okay, de fik et af alle den der. Nu skal vi bare lige have den her. Så hopper vi på ind. Kom så ind. Oh shit, stor teamfight, stor teamfight, for stor teamfight. De andre har også for mange sådan meget liv. De er for mange tanks. Kom nu. Kan du flygte? Nu slår jeg den der. Fuck dig! Lad os lige tage en torden her. Shit! Det glemte jeg lige det der! Jeg glemte lige, de får tårnet, når den bliver ødelagt. Flygt! Stop! Nej, jeg vil ikke dø! Fuck! Bliver jeg ikke så dårlig, mand? Måske det første gang, det... Ja. Smadret den der healer. Hvis folk havde hjælp med at dræbe hende, kunne det være rigtig dejligt. Nej, okay. Godt, min ult, det er min R, kalder man også for i det spil. Det er enten at skyder 3 gange, og de skader på en hero, og de skader så 445 hver. Og den anden, det er bare at lave sådan en stor... Bare sådan skader ekstremt meget. Det er også meget dejligt. Fuck. Det ser ud til, at vi taber den her. Lad os lige recall to the base. Jeg kunne også gå efter. Jeg får ham der lavede mørke. Oh shit, der til på, han opdagede mig. Jeg tror, jeg går for den der store... Du må da gerne komme ind her til os. Fuck! Jeg bliver spist levende. Gå væk! Shit, det var tæt på! Er der en med en lav liv? Så tilbage til basen. Og det her spil er gratis, og det er på Battle.net, som også der, hvor man spiller Hearthstone. So, you can be welcome to join me. Welcome. Jeg tror, det er Hello. Ja, hvad? Explode dem. Han brugte sin R alt for tidligt. Jeg prøver så meget at fjerne. Fuck ham! Nej! Fuck ham! Oh shit! Kan jeg ikke lige få lov nok mana? Jeg har ikke noget mana!
Shit. Pew! Nå, fuck. De fanger mig. Jeg tror, de vil lide den her. Vi har... 1, 2... Fuck. 1, 2, fuck. De har taget vores fort her nu. So we need to take that one back, you know? Let's take it down the murky. This is very uncomfortable business, man. Let's do that and let's do... Now I'm going to stealth mode. Kom nu. For mange fjender. Fuck! Hvor er mit hold henne? Vi skal beskytte. Fuck, guys. Og så er jeg på, vi holder ikke forlod spillet. Yeah, I know. A hero is abandoned the battle. Very good, mister. Godt observeret. Fuck, vi til på at tabe. Satans. Ha! Så venter man vel. Ja. Det er det spændende at vente. Wow. Den healer meget, den lille lort. Eller hun. Det mener du ikke skete, det der. What? Hvad fanden? Kom nu! Okay, jeg troede, den ville skade lidt mere.
Nej! Så tæt på! Fuck hende, mand. Jeg må sgu, hvis jeg ikke kommenterer så meget, fordi jeg faktisk koncentrerer mig lidt nu. Nå, lad os tage den. Tag den. Og så lad os forsvare den. Det var aggressivt. En herovre. Ja. Fuck, den der store ridder, mand. Tak, han healer mig. Lad os flygte. Jeg går ind i hold. Jeg fører med liv. Gør vi. Vi kan tage 17 skud, de kan tage 13 skud. Så. Need assistance ASAP. Hvis I gerne vil have mig til at spille nogle andre spil eller or talk English, you can just like write it in the comments and then I do a video where I do that. I just need to catch. Oh. Yes! Bitch! He's my bitch now, if you know. Oh shit! You wanna fight too? Oh, fine with me. Okay, I don't wanna fight more now. It's fine with me just. Okay, this is a bit too much. Rip. Can we please get assistance? But ASAP. Take it at all cost. Oh, they're taking that guy. He's gonna like make it so we shoot like some shooting some pumpkins, you know. Pumpkins are okay. But those pumpkins are dangerous. It's det er græskar, man. Fuck det. Oh shit, I think we're getting wrecked. Yeah, we are. Heal that bitch. Where's the enemies? Strictly business. Terminate this hero. En route. Bye bye. Oh shit! Oh, it hits in the mall. Boom.
Oh fuck! Run, Forrest! Forrest! Run! Oh, he's gonna go into the cannons. Okay, fuck him. Oh, he's faster. Let's take that mercenary. I think we can get it before we lose. I guess you can say that. Because they can't get past this wall, but they can in other maps. But this is just a very specific map with a whole new content. Oh shit! Let's run, Forrest! Run! Can't you fuck away? I tried to be like fake the copy, but that didn't work. And now they win. Almost. They're gonna shoot 5 cannons, so with our 8 life now. Oh shit! Oh, just standing and retrieving. I think this champion right here, she's not very good. But Murky, not very good. Lily, overpowered. ETC, kinda. SD Hammer, kinda. Sonya, overpowered. Bad, kinda. A little bit overpowered. Bad. Middle. I don't know. Oh shit, they have all the towers now. Fuck my life. They're gonna shoot 8 cannons. That's a lot of damage. Now, oh no, they're gonna finish us next. Jeg håber, den er døde. Nå, lad os tage det der, så er vi sådan... Vi har 2 tårn. And you failed. Ja, vi skal ligesom også beskytte den der, ikke? Jeg har faktisk ikke en portal. Ja, GG. Se, men nu er det fandme godt det her. Prøv at se, nu rammer vi deres. Så vandt næsten. Nå, det var det i hvert fald det for det her video. Skriv comments, hvis I gerne vil have, at jeg skal lade være med det her, eller blive ved. Men jeg lægger faktisk bare det ud, jeg har lyst til, så... Ja. Der kommer mere Hearthstone i fremtiden også. Nå, det var det. See ya.